Det her er Rick, og han har besluttet sig for at tjene lidt ekstra penge. Hvis han overlever en måned uden vand overhovedet, får han $1 million. Køkkenhanen er slukket, hoveddøren er låst udefra, og køleskabet indeholder kun fast føde. Kameraer overvåger ham døgnet rundt, og selvom det hele virker som en leg, overlever en person i virkeligheden sjældent længere end en uge uden vand. Rick starter munter og endda lykkelig. Han joker, poserer, tykker kiks og forsikrer om, at han næsten har $1 million. Men efter et par timer forvandles hver mundfuld til sand, hans tunge klæber til ganen, og det bliver svært at synke uden spyt. Næste dag åbner Rick af vane den tomme kedel, kigger ned i gryden og lytter til lydene fra rørene. Tanker om vand hjemsøger ham nu. I mellemtiden begynder hans krop at bruge fugt indefra, fra leveren, musklerne, ledene og endda hjernen. Der er gået 4 dage. Rick ligger på sofaen med sprukne læber og en tunge, der føles som brændt væv. Sveden bliver klistret og skarp, og lugten bliver skarp og uvant. Kropstemperaturen svinger. Nogle gange er det varmt, uden nogen åbenlys grund. Nogle gange er det koldt i et varmt rum. En uge senere kæmper han med at rejse sig og sætter sig straks ned igen. Hans hjerte arbejder på sit yderste, hans blod bliver tykkere, og enhver bevægelse kræver viljestyrke. Normalt ville en person i denne tilstand risikere trombose eller slagtilfælde, men Rick holder ud for nu og klager ikke engang. Han går på badeværelset og bemærker, at han næsten er løbet tør for urin. Bare et par dråber, mørke og skarpe, som eddike. Rick ser på toilettet ikke som et spejl, men som en graf over hans tilstand. Hans nyrer arbejder forgæves, og hvis de stopper, vil hans krop begynde at forgifte sig selv. Men Rick fortsætter med at kæmpe. Han tager et stykke brød, klemmer det i håndfladerne og prøver at suge i det mindste lidt fugt ud, men hans mund forbliver tør. Han indser, at mad kun gør ham mere tørstig og skubber det væk og beslutter sig for slet ikke at spise, for ikke at spilde de sidste dråber på fordøjelsen. Rick kravler ind på badeværelset, hvor luften er lidt køligere og holder sit tøj tæt på de fugtige vægge. Så pakker han sig ind i det i håb om at bevare i det mindste en lille smule fugt. Næste morgen tager han en klud og kører den hen over glasset, mens han venter på dug. Kluden er let fugtig, men der er intet at presse ud, så Rick placerer den blot på panden og føler allerede en vis lettelse. I desperation sætter Rick en krukke ned for at opsamle sin urin, men kun et par dråber kommer ud for mørke og skarpe til at tælle. Rick bliver efterladt tomhændet og raser af tørst, men tankerne om $1 million giver ham stadig energi. Rick sover dårligt. Han drømmer om vand, ikke som frelse, men som en fælde. I sine drømme drukner han, inhalerer vand og finder tomhed. Søvn bliver til tortur, og selv efter at være vågnet, føler han, at hans krop er blevet endnu mere udtørret. Hans kropstemperatur falder. Det er en forsvarsmekanisme. Kroppen lukker ned for ikke-essentielle processer for at opretholde den vigtigste, hans hjerterytme. Værelset er varmt, men Rick er pakket ind i et tæppe, ligger næsten ubevægelig og visker lavt. Han tænder for fjernsynet for at distrahere sig selv og snubler straks over en drinkreklame. Is klirrer på skærmen, dråber løber ned ad glasset. Rick kan ikke tåle det mere og vender sig væk. Stress intensiverer nedbrydningen, og hjernen irriteres af hver dråbe, der er uden for rækkevidde. Rick prøver at bedrage sig selv. Han putter brød i munden og forestiller sig vand. Hans tunge bevæger sig ikke. Den er tør som pap. Han roder sine ord sammen og mister øjeblikkeligt overblikket over noget. I den 3. uge falder Rick på gulvet. Plaget af kramper. De kommer i bølger, nu i hans læg, nu i hans fingre. Blodet kan ikke klare det. Saltene opløses ikke. Det er som en motor, der kører uden olie. Han kontrollerer ikke længere sin krop. Han observerer den kun. Rick går hen til væggen. Der, forestiller han sig, er et akvarium, bobler, fisk, tang. Han rækker ud, men hans fingre rører ved tørt tapet. Hallucinationerne er ikke lige begyndt. De har allerede erstattet virkeligheden. Han tager fjernbetjeningen og prøver at tage en slurk som fra et glas. Så ser han på skeen og takker den for vandet. Rick forveksler genstande, taler til dem, overtaler dem til at hjælpe. Han lever allerede i et andet rum, hvor vand er nogen, ikke noget. På den 25. dag får Rick bragt et glas. En slurk vand koster $500.000. Han tøver engang, tager det bare. Han holder det i begge hænder, stiger på det et langt øjeblik og tager til sidst en langsom slurk. Som om han drikker for første gang i sit liv. Han fryser. Vandet trænger ind i hans hals, dæmper smerten og giver slimhinderne energi. Hans nyrer reagerer som radar, der har opfanget et signal, men de kan ikke gøre noget ved det. En slurk er en kort fata morgana. Smuk, men nytteløs. Tørsten vender tilbage med det samme. Rick føler, at den kun er blevet værre. Hans krop er blevet mindet om, hvad fugt er, og derefter berøvet den igen. Nu drømmer han ikke om sejr, men om en åben dåse sodavand. Om boblerne og deres susen. Rick bevæger sig næsten ikke. Han ligger der, som om nogen har slukket alle hans muskler. Hans vejrtrækning er jævn, men svag.
Hans hjerte slår af inerti. I denne tilstand træffer en person ikke beslutninger. Han overlever simpelthen. På den 30. dag slutter eksperimentet. Den resterende halve million ligger i nærheden. Men hans krop er ødelagt. En slurk hjalp ham slet ikke, men på en eller anden måde overlevede Rick. Gentag ikke hans fejl. Abonner i stedet på hans kanal.